Tal, der anvendes i kabbalistisk G-tegn på talisman eller yang træt en lavfrekvente gruppe. Men har sin effekt fra pavanga halanya eller den dynamiske bevidsthed i sindet. Er det mest grundlæggende aspekt i sindet i real buddhisme eller nord Saravada eller begge Saravada og Sarvastiva den teori af sind. Der adskiller sig fra normalt mental bevidsthed og andre mentale tilstande. Dette er pavanga halanya i sind eller kontemplation. Der har aktiveret kraftfelt, der understøtter molekylær nordstruktur af materialet som en talisman eller yantra til at ændre. At kraftfelt til at blive den antistof ejendom eller superdirigenten der skaber magnetfelt jorden, er en kilde til variation af begivenheden. Svar ende til omskiftningen i sekvensen af tal eller magisk tal, er en teknik til gamle buddhistiske der udvikles til at gå ud over usammenlignelige den vestlige fantasifiktion om en tidsmaskine.